Og velkommen til en præsentation af den praktikopgave, der er startet på hold 1701 på assistentuddannelsen, skal ud og løse lige om lidt. Udgangspunktet for praktikopgaven er praktikmål 9, og det lyder, at eleven kan selvstændigt eller efter praktikstedets retningslinjer og efter delegation varetage medicinhåndtering, observere virkning/bivirkninger samt dokumentere og samarbejde med borgere eller patienter i den medicinske behandling. Grunden til, at I skal lave en praktikopgave, som handler om farmakologi og medicinhåndtering, er, at det er et relativt nyt fag, der er kommet på assistentuddannelsen, og det er vigtigt at få implementeret, at I elever arbejder systematisk med det gennem jeres skole- og praktikuddannelse. Derfor er der udarbejdet 3 opgaver, eller det vil sige en opgave, men med 3 forskellige retninger, sådan at I på hver praktikperiode arbejder med farmakologi og medicinhåndtering i forhold til et relevant fokus. Den første opgave, som er den, I skal ud og løse nu, den relaterer sig til borgere med kroniske sygdomme, der er relateret til hjertet, til lungerne eller omkring diabetes. De borgere, som I sammen med jeres praktikvejledere skal udvælge, skal være nogen, der er relativt stabile, og sygeplejeforløbet skal være forudsigeligt. Opgaven er opbygget, så når der først kommer en generel del om lovgrundlaget for social- og sundhedsassistenternes arbejde. Efterfølgende kommer der en specifik del, som handler om den borger og den medicinske behandling, som jeres borger er i. Og afslutningsvis er der en del omkring de pædagogiske overvejelser omkring arbejdet med borgerne, og der kan også være nogle pårørende. Der er udarbejdet en skabelon, som I skal udfylde med nogle konkrete spørgsmål, som hjælper jer til at få svaret på alle de relevante ting. Den skabelon får I udleveret ude i praktikken. Det er en praktikopgave, og det vil sige, at I er præsenteret for opgaven her. Men udover det, så er det en opgave, som I skal løfte ude i praktikken. Det vil sige, at I arbejder med at forberede jer på det. I arbejder med at udarbejde selve opgaven, og I præsenterer den ude i praktikken. Det vil også være praktikken, der umiddelbart giver jer feedback omkring det arbejde, I har lavet, og kommer med idéer til, hvordan I kan arbejde videre med opgaven. Når I kommer tilbage efter praktikperioden, så skal I aflevere den herinde på skolen. Og det skal I, fordi at I printer bare opgaven ud, og så giver I den til jeres underviser, medmindre I får noget andet at vide inden da. Men jeg er ret overbevist om, at det er sådan, det kommer til at ske. Man kan ikke dumpe i denne her praktikopgave. Praktikmål 9 er et af mange praktikmål, og man kan kun dumpe eller bestå sin praktik, hvis man består alle praktikmålene, og man får lavet den her paserklæring, som alle elever får lavet afslutningsvis på en praktik. Grunden til, at I skal aflevere den inde på skolen, det er både sådan, at vi har mulighed for at følge op på de opgaver, I har lavet, og arbejde videre. Der kan være nogle specifikke ting, der er brug for at arbejde videre med. Men det er også fordi, at den i en eller anden form, ikke som hele afsættet, men i en vis grad vil den indgå i den prøve, der er i farmakologi og medicinhåndtering. Så er der ikke andet at sige en rigtig god fornøjelse med arbejdet.